Danmark. Det er endda en særlig Nørrebro-dimension i miljøaspektet. Og hvad er det? Ja, jeg vil sige, at jeg ser faktisk ret mange gode initiativer på Nørrebro. Men derudover vil jeg sige, at nørrebroerne kunne godt blive inspireret ude på Christiania. Jeg tror godt, at de ville kunne blive inspireret til endnu flere miljøprojekter, end de allerede har. Christiania har jo faktisk lige siden sin start været indstillet på det, der hedder bæredygtig udvikling. En udvikling, som økonomisk, socialt og miljømæssigt er bæredygtig. Og igennem de mere end 40 år i fristaden, der er der blevet udviklet super interessante miljøprojekter. Altså i flink kan jeg nævne grønne tage, biologisk vandrensning efter en model, som Miljøstyrelsen anbefaler, men som ikke er i gang sat ret mange andre steder, fordi den er altså ret besværlig, om man så kan sige. Og på Christiania har de jo også multitoiletter. Og man kan altid kontakte mig igennem Christiania TV. Der har vi økoredaktionen. Og hvem skal man spørge efter? Hanne Leni. Og jeg vil sige tak for din kommentar. Jamen selv tak. Jeg hedder Nikolaj Henriksen, og vi er jo her til Moder Jords dag. Og vi er kommet med et lille projekt her, som hedder Den Olympiske Legeplads for Nuller. Jeg kan se, at der er en stor stjerne og nogle cirkler. Hvordan kan det være? Jamen det er fordi, at stjernen her, det er en harmonisk struktur. Man kan tegne den i en streg. Det vil sige, at den er meget stabil. Du kan se, at nu har jeg lavet den ud af tre sugerør her, så den er meget stabil. Man kan lave konstruktioner med den. Og vi kan finde den i naturen. Og derfor ved at gå i den her legeplads, hvis man går 12 runder, det vil sige, at man går fra det ene af trekanter eller spidser på den, til den anden, sådan her. Og så er der en, der har taletid, der står i solens plads. Så bliver man stjernebevidst. Man giver hinanden plads til at lytte og til at tale. Og man kommer frem til, at fem hoveder tænker bedre end et. Og det er en solid konstruktion? Det er en solid konstruktion. Man kan faktisk bygge et helt hus i sugerør, eller i den her konstruktionform. Altså det er bare for at vise, hvad man kan lave, når du kan også lave dem med dem her. Men det er lidt sværere, fordi de er ikke, de skal være lidt længere helst, ellers men, så bliver de ikke... Men det er Grævling, der har... Ja, hun rejser simpelthen verden rundt med det. Men er Grævling her i dag? Det er hun ikke. Jeg er repræsentant for Grævling her i dag, for Zero Olympics Games for Zeros. Og kan man finde jer på internettet et eller andet sted? Ja, det hedder, man kan finde det på Facebook. Det hedder det O-O-O-Olympiade. Ja. Så hun har også... Er det Grævling? Ja, det er hendes Facebook-side, ja. Men ideen er altså, at hvis man er fem mennesker her, så er det sjovest. Man kan også have mange flere, og man kan også lave det to mand. Man kan også gøre det alene. Det er sådan en slags meditationspraksis også, kan man sige, hvor man gør sig selv stjernebevidst. Hun går for eksempel, hun skal gå i hvert fald en stjerne hver dag. Det vil sige, hun skal gå 12 runder. Og det kan godt tage tid at gå 12 runder i sådan en her. Og så har hun sådan et ur, hun drejer på, hvor der så er... Det betyder sådan noget forskelligt. De har 12 forskellige trin, man går igennem. Så det første trin, det kan være, jamen, hvem er jeg? Og så det andet trin, det er, jamen, hvor er jeg? Og tredje trin, jamen, hvor er jeg på vej hen? Og så fjerde trin, måske sådan, jamen, hvad er der rundt om mig? Og sådan, hvad kunne jeg godt tænke mig, kunne så være det næste trin, ikke? Sådan på den måde, så det er et selvrealiserings, selvudviklingsværktøj. Og så er det samtidig sjovt, det er en legeplads. Man kan udfordre hinanden, man kan sige, hvad har du lyst til, at vi skal lave? Nå, men nu skal vi slå koldbøtter. Så skal man alle sammen slå koldbøtter, mens man går rundt. Og når man går fem mennesker, så er det rigtig sjovt. Så er det sådan en lille legeplads, ikke? Kanon. Tak fordi du ville stille op. Du hedder igen? Jeg hedder Nikolaj Henriksen og er en del af foreningen Moder Jords Dag. Mange tak skal du have. Ja, tak fordi du gad at høre på dem. Mother, I feel you deep within. I dag
her, af alle de mennesker, der er her. Der er samlet forskellige organisationer, forskellige mennesker og enkelte individer. Og de kommer alle sammen ud for at udtrykke en glæde over at være i live og nyde det, der er. Og det mest almindelige, det er ilden, ikke? Som børn her hjemme i Danmark, der går vi ud og spejder, vi sidder ved ilden og er. I dag, der bliver den et symbol af, at den er i midten og samler os alle sammen her. Rundt omkring, der kan du så gå rundt og få alle de idéer og snakke med alle de søde, rare mennesker, der er her. Og få lidt indblik i, hvad man kan gøre for naturen lige i sit lokalområde. Og det er et rigtig, rigtig fedt med byhaver derovre og børn, der kan finde ud af at lege ordentligt. Man behøver ikke at købe alt muligt plastiklegetøj, vel? Du kan finde en pil og en pind at lege med, eller stikke i ilden, altså. Gør det simpelt. Det skal være noget til enhver. De 7 sakramenter, man har i kirken, altså med at blive gift og begravet osv., det behøves man ikke at være præst for. Man kan godt bare være en almindelig familiemenneske og sige, nu laver vi en lille ceremoni, og så holder man i hånden. Altså, det gør vi selv herhjemme. Alle gør det. Til jul, der holder man en lille dans rundt om træet derhjemme. Alle danskerne gør det, ikke? Men man kan også gøre det ude i bålet. Man kan sætte sig ned og være lidt stille. Og det er det, Rosé han gør her med sine venner fra hele verden. Mange tak skal du have for din kommentar. Selv tak.